Mm. Ja, altså det var bare lige hud og hat. Nej. Hvad? Nå, det ved jeg ikke. Jeg har der. Hvad? Altså let søvn er i hvert fald forbedret. Ja. Det kan godt vente. Jo. Ja. Og du synes egentlig, du har noget gavn af at bruge Truxal. Ja. Og så lige nu, der eksperimenterer du lidt med, hvor meget der skal til, for at du kan sove. Ja. Er det rigtigt? Jo. Og så den anden spørgsmål, du havde til os, det var om du spænding, der sker næsten. Du før har prøvet noget stemningsstabiliserende, er det ikke rigtigt? Jo. Jeg har prøvet stemningsstabiliserende en gang, hvor jeg var nede. Og det ved jeg ikke, om det var det, men i hvert fald, jeg kom derop igen. Så der siger du var nede, så vi har jo en situation, som jeg kan lave, som sker. Så var det jo Eufori. ja. Så når du siger, du er nede, og så er det noget, du skal sige, det er en anden. Så det er ikke sådan noget. Så det er når du siger nede, du mener vel, at du var... Jeg var helt nede i kulden. Og det er jo lige præcis det med sådan noget stemningsstabilisator, hvis I skal snakke lidt om det, og hvis du ønsker det, så er det det. Hvor at intentionen er ligesom at undgå, at man bliver alt for deformeret, og også at undgå, at man bliver alt for manisk. Ja. Det vil gerne give en stabilisering af stemningslejet. Mm. Så sådan en som den her har jo set på en eller anden måde, på et eller andet tidspunkt, sådan en Som plan der. figur. Nej, det har jeg ikke fået vist. Jeg fik det bare udskrevet. Ja. Men ikke sådan. Fordi vi har jo alle sammen noget med, at vi svinger noget. Hvis nu vi skriver en for meget, her en helt menneske, svinger noget ind. Så, men svinger ikke så meget. Det er sådan et eller andet med, at hvis man kommer derned, eller hvis man er heroppe, så er det ikke nemt. Nej. Så det er lige med, at vi har den samme forståelse af det med, at man i det her, altså, så sker der mange ting, man tænker på en hel masse forskellige ting. Depression, så er man ligesom i kulkælderen, så står det ligesom stille. Ja. Så enkelt er det bare ikke altid, fordi at det kan lidt være begge dele samtidig. Og det er derfor, at det på en eller anden måde hænger sammen. Derfor, altså. Fordi der er nemlig nogen, der er maniske, og så samtidig synes, det er udholdeligt, og som nærmest bliver triste. Så det er ikke noget, der udelukker hinanden. Der er nogle mennesker, hvor det ligesom føles ad. Så. Hvor man godt kan være aktiv samtidig have nogle triste tanker. Ja. Eller modsat, så er det lidt trist, og så nu skal der ske noget. Er det noget, der siger dig noget? Er det sådan, du har nogle gange, at du ligesom får en opgave, sådan ligesom skal der ske et eller andet, og så går du i gang med, oplever du det? Nej, men hvis man tænker, at man... nej, det ved jeg ikke, om jeg har det sådan en handling. Der tror jeg mere, at jeg er depressiv. Ja. Men jeg kan godt have det sådan, at jeg kan gå lige fra at have selvmordstanker til at være i godt humør. Det er underligt. Ja, men der er noget af det. Nå. Og jeg er så ikke i tvivl om, at du kan få hjælp ved, for eksempel,
Valproat, det var det, vi nævnte, var ikke det? Nej, jeg har nævnt Orferil. Orferil, det er det samme. Altså det er samme stof. Orferil, ja. Der var andre muligheder. Lamital er lidt bedre til at hjælpe på depression. Valproat er måske bedst til at hjælpe mod mani. Hvad for en? Valproat? Ja, nu siger Valproat igen, undskyld. Orferil. Ja. Når du kender navnet Orferil, så er den måske bedst til manierne. Nå? Men i dit tilfælde, altså, fordi når jeg har sådan snakket med dig og taler med dig nu, så danner jeg jo min mening omkring det, og jeg tænker, at du er jo ikke manisk på den måde, men du svinger mig sådan, ja. Og det kan jo godt være, og det er min vurdering, at det er lidt som du siger det der med, at vi ikke rigtig se på det, men inde i dig selv, der har du sikkert det er forskellige sammen, og altså ja. Følelserne, de er inde i dig. Ja, lige præcis. Altså det bliver lukket lidt af, fordi det føler jeg, at det, når vi sidder og snakker sammen, så du er sådan ret skarp, du lukker lidt af for dig selv. Sådan kan jeg få det til at passe i hvert fald. Jeg ved ikke, om det giver mening, når jeg sidder og... Jo. Ja. Jamen det er rigtigt nok. Ja. Så hvis du skal stemme på dig selv, så kunne du godt egentlig komme til at sige noget lidt skarpt og sådan lidt... noget du egentlig var lidt træt af at få sagt så skarpt, som du gør. Er det ikke rigtigt? Jo. Vi har en mulighed for at komme det lidt nærmere, for eksempel sådan en bog. Det tror jeg nok, du kan overkomme. Altså det er nogle gode sider, de første er sådan 10 sider eller noget. Som stille og roligt fortæller om maniske symptomer, depressive symptomer. Det jeg fortæller om, og jeg går ud fra, at du har hørt det før på en eller anden måde. Her er det i hvert fald igen samlet på en måde, som jeg tænker er godt for dig. Og så prøve at sætte det på i de her skemaer. Der er mange dage, og hvis du ringer til firmaet, så kan du garantere på flere lundevæg. Jeg skal lige i hvert fald. Så det er en til dig. Jo, tak. Hvis jeg kender dig ret, så går du til opgaven med, så er det du vil gøre. Det håber jeg i hvert fald. Der står dit navn i, og får ligesom ejerfornemmelse på den bog, det håber jeg for dig. Okay. Fordi at det kan hjælpe dig at få se lidt nærmere på det, fordi du fortæller det her i dag, sidste gang vi talte sammen, så fortalte du noget andet, og det er altid godt at få lidt fakta på. Hvad mener du med, at jeg fortalte noget andet sidste gang? Der mener jeg, at din stemningsleje skifter lidt. Ja. Ikke så forskelligt, men det er lidt anderledes, og der hjælper det at have nogle nedskrevne ting, som du bliver lidt klogere på. Og her er et eksempel her. Den første er et eksempel her. Så jeg skal også snart, jeg kan se, at jeg har brug for det kan få en lidt. Sådan. Det er samme skema, der smager. Og det er meget lidt. Så er der registreret. Ja, altså normalt stemningsgrad er jo nok søgt, og den er prøvet på at lade være let depression. Altså på en eller anden måde få fakta omkring det. Så er der jo tænker, det er med, det er vigtigt. Så er det bare selv på sin bæk, så vi er omkring. Ja, eller der er vi godt. Tror du ikke, det vil være godt for dig? Jo, men jeg forstår ikke, hvorfor du vil have, at jeg skal sidde og sætte de krydser. Det er fordi, når der går en måned, så bliver du lidt klogere på, hvor galt det egentlig var, og om det er sådan, at du synes, der har været stor udsving. Aha. Nu er jeg med. Fordi du kan ikke huske det. Altså det ved jeg, fordi jeg snakker med så mange. Fordi så bliver sådan noget med, jamen i januar, der var det lidt træls. Folk kan ikke huske det. Og når du så har mulighed for hernede, så skriver du, hvad du tager af lægemidler. Totalen er nok den, der er mest spændende.
hvis vi starter op, og hvis du har brug for det, eller har gavn af det før, så tænker jeg så, at den prøver igen. Ja, det har jeg. Ja. Så hvis du prøver den igen, fint nok, så er det Emil Eto, og så kan du skrive så på næste side. Det er et eksempel her. Så kan du skrive totalt på. Så vil du se, hvordan du ligesom fungerer med det. Fordi det skulle gerne blive til, at du kan bruge det fornuftigt. Fordi hvis du så ser, at du kommer herind og har brugt en måned, måske 2 måneder, og så hører op, og så kan du se, at der er manisk, og så går ned og ser hvorfor så er det ikke fuldt med troksalerne. De troksalerne er jo lidt på samme måde med til at give balance lige og give noget ro over det. Så kan du blive klogere på det. Fordi jeg er sikker på, at der er en sammenhæng mellem både orferil og troksalerne, de 2 lægemidler, og så hvordan du ligger her. Er det noget, du har fået inspiration fra andre, eller er det sådan helt for dig selv, du tænker, nej, det var faktisk en god ting dengang? Altså, det er ikke sådan nogen, der har sagt, ved du hvad, altså, jeg hader alt medicin. Og jeg vil overhovedet ikke have noget, hvis jeg skulle vælge. Men kan man ikke sove, så bliver man altså tosset til sidst. Det duer ikke. Og hvad hedder det? Jeg var meget bred på systemet, og synes, at vi forstod det, og så snart du kom med det forslag, det prøvede. Ja. Men det gør vi jo heller ikke. Altså, vi forstår der noget hen ad vejen, men det er jo sådan noget generelt noget. Ja. Altså, det der foregår i dit hoved, det er jo dit private. Altså, jeg tror ikke, jeg kan forstå alle detaljer i det. Jeg har prøvet det her om behandlingsplan, Tove prøver at sige, altså, vi prøver at forstå det, nogle gange så er vi også nødt til at sige. Jamen, jeg tror stadigvæk på det der udtrapningsdepression. Ja. Og det må jeg herligt indrømme, det er jeg fuldt og fast overbevist om, det er rigtigt. Ja. Og jeg vil heller ikke starte op i antidepressiv behandling. Nej. Fordi at noget helt andet det er, at jeg har træt for PTSD. Og PTSD, der må du altså ikke putte lykkepiller på folk. Men det må du heller ikke, hvis du er bipolar. Og bipolar, det er med det bare stemme. Så det er jo lige at starte med. Hvad må man så ikke der? Eller det kommer heller ikke så meget, at det kan lykkepiller. Det er ikke... Nå? Ja. Det ved jeg ikke. Ja, det er ikke så godt. Nå? Så det er okay. En masse daglige notater, så det er faktisk så mange ting. Så jeg skriver lige her om, at stemningslidelse. Det er hvert fald, der er sådan lidt indført i de her ting, man siger, stemningslidelse, det er det, jeg kalder det. Og det kaldte man tidligere maniodepressiv. Og Bipolar. præcis. Nu bipolar. Men det er ikke for at sige, at du har det. Nå, okay, jeg har det ikke. Det ved vi jo ikke. Nej, I ved det ikke. Men altså, Og så griner du også. jo, men det er det der med, hvordan man skal gøre det, ikke? Andre gange, så viser det jo for folk det her med, at diagnoser, de er jo ikke for nemme, vel? Nej. Den der, de laver det her, PTSD, man også kommer med. Jeg har bare fået at vide, at hvis du har PTSD og træk for PTSD, så må du altså ikke give, fordi det er en stresstilstand. Og den kan opstå mange år efter noget, det er sket for en person. Det er en chefpsykolog, der har sagt det her forud, så det er ikke bare noget, jeg lige lukker ud. Jeg så siger, at jeg læser i 2, og jeg har lige det er sådan lidt, men det er rigtigt, der er i det, det er måske det med, at man skal ikke forstå, hvad det er for noget. Altså man kan ikke bare sige, okay, det er det, eller altså, så på den måde er det rigtigt nok. Altså, der skal jo være en fornuftig snak omkring det, altså, og man skal ind og finde ud af, hvad det er. Og du får nok ikke det her en ny vurdering, eller en anden overlæst vurdering, altså. Og vilkåren det er, at det lapper ind over hinanden, hvis vi siger bipolar, hvis vi siger personlig forstyrrelse. Og det er der også sagt, og selv sagt. Ja. ADHD, den kan også ADHD, altså,
Og det er altså ikke altid nemt for mig at ramme en plet. Nej. Men jeg er med på, når du siger, hvad jeg har det der overhovedet. Ja. Og det er jo før, så tænker jeg, det er godt til dig. Og der er nogle ting, altså nogle sandheder, du har nogle sandheder, du har fundet. Jamen altså, hvorfor kunne de ikke være lige så rigtigt, som at du sidder her og er chef for... Altså, det kan jo være lige så rigtigt. Det er fordi, jeg har en anden mening om det. Og det er sådan, det er i den virkelige verden. Ja. Der er forskellige meninger om det. Det er også derfor, jeg siger, at jeg ikke vil tage lykkepiller, fordi der har jeg en overbevisning. Ja. Og den føler jeg faktisk altså heller ikke, de har hjulpet mig, fordi der har de simpelthen givet mig for mange bivirkninger i forhold til, hvad de reelt har hjulpet mig. Men ved du hvad, den lige der? Det er en sandhed, der gælder for dig. Jamen, jeg sidder heller ikke og vil argumentere, fordi at jeg er sur og vred. Jeg siger bare, at det er sådan, det har været for mig, og det har været helvede. Men altså... Forferien har jeg ikke haft bivirkninger af på samme måde. Jeg har ikke modsagt dig. Nej. Altså, fordi jeg har set så mange, som har forskellige virkninger af det, ikke? Ja. Men altså, hvis det splitter en person ad, så er det jo mindre det jo. De samme tabeller kan ligesom anden patient, der siger, okay. Jamen nu... Det var en god indlæggelse, det er Ja, du skal jo ikke forholde dig... Nu er det jo mig, du skal forholde dig til. Så kan det jo ikke nytte noget, du sidder og snakker om en anden. Altså, jeg kan jo ikke bruge noget, hvad en anden har gavn af. Jeg skal finde ud af, hvad der gavner mig jo. Så nu bliver du lidt skarp i det. Hvad? Der har vi den der... Nu er det kernen i det, ikke? Hvad? Altså, du er en hæftig person. Nej, jeg er ikke en hæftig person. Jeg har bare oplevet at få så meget medicin, der har gjort mig dårlig. Så måske reagerer jeg naturligt på noget, der har... Måske er det en naturlig reaktion på noget, og det skal du ikke sidde og grine af. For det er faktisk ikke engang særlig sjovt at være blevet så invalideret af noget medicin. Spørgsmålet er, om det er noget, vi kan skændes om. Men jeg vil ikke skændes med dig om det. Jeg synes bare ikke, at du sidder og griner af mig for det, for jeg synes, det er ubehageligt. Ja, men... Fordi jeg har følt det traumatisk at have det så skidt på noget medicin. Jeg troede, der skulle hjælpe mig. Ja, og det er ikke første gang, og det vil nok også sige igen. Der vil nok også være andre, der smiler. Og så skal jeg forklare mig bedre omkring, hvorfor jeg gør det. Jeg tror, at Tove gør det også lidt, men jeg ved ikke, jeg skal ikke sige, hvad Tove gør. Men det jeg smiler af, det er det der med, at jeg siger, at du er meget markant omkring nogle ting. Og du er sådan lidt ligesom i lommen på dig selv, altså du... Nej, det er jeg faktisk ikke, for jeg kommer jo faktisk her i dag og foreslår noget stemningsstabiliserende. Jeg har faktisk givet mig. Så jeg ved ikke, hvor meget du mener, jeg er i lommen på mig selv. Jeg prøver faktisk at løse det her nu. Selvom jeg er så meget modstander af det. Ja. Jeg ved ikke, hvad du mener med, at jeg er i lommen på mig selv. Jeg mener, at når jeg taler om stemningsledelse, så er det problem, som personen med stemningsledelse går ind i, det er det her med at have sådan nogle vigtige meninger. Det er der rigtig mange mennesker, der har, uden at de har en stemningsledelse. Det kan du da ikke sige. Okay. Nej, men altså, man kan sagtens, så må de jo også have et eller andet jo. Der er der mange, der har en hæftige meninger. Så jeg synes, jeg har fundet ud af, at det uge, du har været her, at det hjælper dig ikke, at vi bliver ved med at køre det her. Det hjælper dig ikke. Kør hvad? Du har sagt det så mange gange, med det der, du mener selv, du har en udtrapnings. Ja, men det sidder jeg da heller ikke og kører endnu. Jeg siger bare, at jamen lad være med at gøre mig til, at jeg sidder og argumenterer. Jeg siger bare lige til Otto, at der er der også andre, der har hæftige meninger. Altså man skal godt forstå, at man ikke sygeliggør en person. For ja, jeg har hæftige meninger, det er sandelig også andre mennesker, der ikke har en diagnose. Altså man skal heller ikke sygeliggøre mig mere end højst forventet. Jeg er da godt klar over, at jeg har hæftige meninger, men det har man vel lov til at have i en eller anden udstrækning. Jo, men altså det er det samme med personen, der er sukkersyge, som siger, at der er også andre, der er sukkersyge. Jo, skal vi behandle eller ikke behandle, har du sukkersyge? Altså, så jeg tror ikke, at det er ikke noget, vi er uenige om. Med mindre at... Jeg er da ikke uenig. Okay. Jeg sagde bare, jeg ved, jeg har hæftige meninger, det er der også andre, der har. Og derfor, ja. Og jeg siger, at for mig som psykiater, som skal bruge en tid på at hjælpe folk, der har et hæftigt følelsesliv, der giver det mening at klassificere og at sige, at det er sådan en, du er, og det er ikke sådan. Ja. Og det du siger, det er, at det for dig er lidt meningsløst. Og det kan vi jo snakke om. Ej, hvornår har jeg sagt det? Du har sagt her, at der er jo også andre, der har hæftig mening. Nej, det var slet ikke sådan, jeg mente det. Jeg sagde bare, at jeg har hæftig mening, men det er også andre, der har. Forstår du ikke? Jeg sagde bare, at man skulle ikke sygeliggøre mig.
Jeg har heftige meninger, men det er der jo også andre, der har. Men hvad er det, du mener med det? Ja, det jeg siger. Altså, jeg skal ikke ud og lede efter de andre, der har heftige meninger. Jeg prøver på at hjælpe dig, Ja. der er i min afdeling, og som har udfordringer med stemningslejet og med følelses... Ja, men det har jeg da ikke sagt. Jeg siger bare, at der er andre. Det var fordi, det kom til at opfattes som om, at folk med heftige meninger var psykisk syge. Kan du følge mig nu? Det var sådan, jeg følte, du sagde til mig. Men det kan man også godt sige, ja. Det behøves jo ikke nødvendigvis at være. Hvorfor? At man er psykisk syg, fordi man har heftige meninger. Altså, det var jo ikke an på, hvordan man taler om det. Altså, Ja, hvordan det kommer ud. Altså, jeg er vant til at fortælle folk om angstlidelse, og jeg er vant til at fortælle folk om deres cancerlidelse, og så videre. Og jeg synes, det er vanskeligt at sige til en patient, det er der kommet ud til, altså for i årens løb. Altså, du har en cancer, men det er ikke rigtig en cancer. Altså, det gør det nemmere at arbejde med måden at opfatte det på. For dit vedkommende, så hører jeg dig bøvle med og acceptere det med, at du har en stemningsledelse. Nej, det har jeg ikke sagt, jeg gør. Men det vil aldrig blive nemt at acceptere, hvis man har det. Det er jo bøvl. Men jeg forstår... Det bliver jo lidt anstrengt. Hvad bliver anstrengt? Det med at tale. Ja, men det kan vi godt blive enige om. Det er en enormt svær situation for dig, Bente, at acceptere, at du har en psykisk lidelse. Det er meget svært for. Ja, så det tror jeg heller ikke, at man skal acceptere altid, fordi man skal ikke acceptere noget med den, der ikke behøver at være blivende. Hvordan er det med genhenvisning og sådan nogle ting? Du er jo ikke i uddannelsesforløb, ikke også? Jo. Så der er ikke nogen genhenvisning. Jo, det er. Har du læst Verdensdagen? Ja. Så der mener jeg nok, der er distriktspsykiatrien en studie udredningsforløb. Ja. Der er behov for forventning, og Men det der forløb, det er i gang. Det er noget forløb, ikke også? Ja. Muligvis, denne uge, det skal være så 5. tredje, Nå, jeg er ikke lige på det skrevet til større forladelse. Det var lige nogle stikord, nogle snakker om det. Jeg prøver på at give dig en information, som er bedst muligt stille i forhold til at kunne forstå din situation. Så det vil sige, at man bare lige får vende tilbage. Vil det så sige, at jeg har måske en stemningslydelse? En mandlig person? Eller hvad? Hvis vi ser på den her, så står der bipolar, det er en stemningslydelse, det er større. Det er sådan det samme. Hvis nu det er sådan en mængdelærer, så det er med i skolen. Ja. Så er det ligesom det der. Ja. Personligt styrer det. Er det noget, det er det? Det er så nogle måder at forstå det på. Tænk nu lidt ud. Hvis nu ligger der. Hvis nu ligger der. Der er så mange måder på det. Og du er et specielt menneske. Altså, jeg er et specielt menneske. Vi prøver på at forstå det. Ja. Jeg har sjældent udskrevet et menneske, hvor jeg bare står helt tydeligt. Stemningsledelse, punkter. Altså, Okay. det er noget, vi mennesker har skabt. Vi prøver på at blive kloge på det. Det er en sul, jeg er i gang med. Det er jo at se på, om det
er noget mere grundlæggende. Ja. Så det prøver hun at blive klogere på. Og grundlæggende, der mener jeg. Ja, hvordan skal man sige det? Altså, Det er gerne ligesom. ja. Nu skal jeg prøve at formulere mig godt, fordi det kan jo blive misforstået. Ja, jeg kan ikke over. Ja. Der er jo ikke så meget til for at gøre det vanskeligt. Nej, men altså, jeg kan godt fortælle dig, hvorfor at jeg måske reagerer meget kraftigt på dig. Det er fordi, du engang sagde til mig, at jeg var samarbejdsvanskeligt tidligere. Og det er langt siden. Okay. Og, nej, men det er derfor, jeg har lidt anstrengt med dig. Fordi jeg har... Ja, men jeg kan jo ikke tage enten, da jeg fik at vide af dig engang. Så derfor så reagerer jeg jo sådan. Men det kan jo godt være, at du ikke har ment det på den måde. Så jeg prøver faktisk at være åben. Jeg skal forklare over, hvad det er. Så det er jo... Altså, det er jo sjovt for en person at sige, at man er samarbejdsland. Altså, på det lige. Og det har jeg også snakket om den her indlæggelse, at du har det lidt, og du har det svært. Så har du det lidt og det der. Nej, det er noget, I gør lidt mig til. Det er altså ikke så slemt, som I gør. Fordi så skulle jeg fyre alle, det gør jeg ikke. Det er altså noget, I lidt... Nej, jeg fyrer ikke alle. Det er de samtaler, du fik til ude af cirklen. Nej, prøv lige her. Det tror jeg, du har misforstår du alt. Hun er faktisk ved at blive fyret, fordi hun har været uheldig. Så lad lige være med at gøre mig mere syg, end jeg er. Det vil jeg gerne have, at du venligst holder med. Fordi så vi har bare ikke lige kemi, så åbenbart. Jeg gider ikke at skal sygeliggøres mere end højst nødvendigt. Jeg sidder lige og forholder mig til, hvad Otto han siger med det. Men den del af det, som Anne har med at gøre, går på det her med, om det er godt nok at bruge de her diagnoser, eller om det er mere grundlæggende. Og et billede, som jeg vil prøve på at introducere, så synes jeg så spændende, det er en måde, det kan sig gøre på. Altså vores hjerne, den er jo fantastisk og kompliceret osv. Lad os nu se på, at det er en computer. Ja. Hvis vi sammenligner med en computer, det kunne være, at du ligesom kunne forestille dig det. Hvis det så er et grundlæggende problem, så er det et eller andet af programmerne, de lukker hele tiden, for et eller andet, altså ligesom programmering, den ligesom løber af sporet. Er det et billede, der det mener jeg simpelthen grundlæggende. Det der med, at når vi snakker sammen, så du ender ligesom med det samme mønster. Nu er det Tove. Nej, prøv lige at høre her. Har man ingen credit, eller hvad? Og slemt, som der kommer nu her... Nej, I misforstår mig helt, fordi det er ikke bare... Jamen det er jo fordi... Jeg har misforstået det, og hvis det så for dig gentager sig. Nej, jeg tror, at I ikke forstår det, fordi jeg tror, at man kan sige sådan, at hvis det er noget, der gentager sig for mig ved alle, så er det et problem, men det er det bare ikke. Det er ikke sådan, at jeg har mistillid til alle mennesker, det har jeg bare ikke. Nej. Men kategorisering og sådan, altså det er noget, du er sårbar over på. Kategorisering? Sygeliggørelse. Ja, men det er jo også bare normalt, mange af det. Nej, det er ikke særlig normalt. Altså, der er nogen, der er i ligeglade med det. Nå? Altså, jeg har patienter, der kigger på mig til noget. Altså, som er ikke ligeglade med det. Så det kan man ikke sige, det er normalt, at jeg er så optaget af det. Og det er det, som er det vanskeligt for dig, tænker jeg. Vanskeligt for mig. Men det kan være, at jeg misforstår, at det er nemt for det, men det er et klart indtryk, at du prøver at forstå det her. Ja. At du anstrenger dig. Og det er jo godt, altså du vil det her. Men jeg kommer ikke til det her møde, hvis jeg bare synes, at det her det er bare for en foranstalling. Altså, jeg prøver faktisk at søge hjælp. Så det er vi jo enige om. Så er det jo trist, at det sker nogle gange for, at der kommer misforståelser. Og det er det, jeg mener, at Anne er dygtig til. Altså hun gør det på en lidt anden måde. Altså i afdelingen her, altså den effektive afdeling, det jeg finder stort meget, det er at hjælpe
den der er meget informeret, og den der er meget manisk. Det er det, vi er rigtig gode til. Og så er det ligesom, som en del af det, altså så enkelt er det jo ikke, så er der også noget hovedblik og noget personlighedsforstyrrelse. Det andet, det holder jeg mig lidt fra. Når det er sagt, så synes jeg også, at det er prøves, fordi du tidligere har haft erfaring med det. Og jeg vil godt være med til at få det afprøvet. Doseringen er jeg lidt interesseret i. Kan du huske, hvad du prøvede dosering? Nej. Okay. Men der vil min anbefaling være, at vi starter lave dose, så ser jeg, hvordan det går for. Ja. Jeg kan godt se for mig, at du, altså det er sådan en erfaring fra nogle tusind patienter af din medicin, at det vil være bedre for en Cipralin eller Stafalin havde valgt af løbet. Ja. Men det havde heller ikke nogen bivirkninger i min forstand. Nej. Det som mange fortæller om, det er, at seksualiteten ændrer sig. Kan du huske, om det ændrer sig? Eller er det så, at det er et stort tema for det? Det er lidt forskelligt for mig. Det var... Det kan jeg huske, hvordan det var. Ja. Men det må jo ses hen ad vejen, hvordan det overledes. Er det et stort tema i dit liv, seksualitet? Er det en meget vigtig del af dit liv, eller hvordan det overledes? Det synes jeg. Så er det sådan ret kontant, at det er lige meget på... Lige nu der er det bare mere om, at jeg kunne komme til at føle noget mere... hedder sådan noget... Så bare kunne føle mere glæde. Ja, generelt. Ja, noget mere glæde. Der er jeg nok mere henne. Og så måske et eller andet. Tænker jeg også nogle gange, der kunne hjælpe lidt på min angst. Ja, der er totalt ved på, Kunne jeg bruge den som sådan nødhjælp? Ja. Og som dagen? Jeg har taget den på, de der 15 milligrams, og sagt, det er gange 6. Det er faktisk en fejl. Ja. Men det er jo, at vi har en fælles forståelse for det. Så du skal have nogle Ja. Men jeg bliver lidt usikker på, altså fordi jeg er lidt gang i hvert fald 2 ting. Altså fruktanen er jo glad for. Den kan du jo vælge at bruge fremover, og så kan vi vente med det der opbygning. Eller er du sådan lidt, nu vil jeg prøve, altså hvor er du i det? Nej, jeg vil gerne prøve det over fri. Du vil gerne prøve det. Så skal det prøves. Hvis nu jeg tænker, at du bliver udskrevet i dag, hvad tænker du? Er det alt for tidligt, eller hvornår, eller hvad tænker du? Vi står på, hvad er din holdning til det? Sidste uge skrev jeg jo, at det måske var udskrevet, men har jo gjort i sidste uge. Men hvad tænker du? Det er også, hvis du lærer mig at afvæge, så skal jeg ikke bare... Hvad for noget? Hvis det giver dig meget at være i afdelingen, og være i den her ved, håber du med innovation, aktivitet, altså, så skal du ikke bare skubbe derud. Men, et eller andet sted, jeg har det helvede til derhjemme. Jeg har det egentlig også stadigvæk skidt her. Ja. Der er ingen forbedring. Det her inde, det er ren udskær, pas på mig. Opbevaring. Jeg får det ikke bedre her. Jeg kan ikke mærke nogen som helst fremgang. Det er den samme døde følelse, samme glædesløshed, den samme alting. Og jeg tænker, jo længere tid jeg er her, det bliver endnu værre derhjemme. Ja, det er jo svært at komme hjem. Ja. Altså jeg kan ikke bevæge, altså jeg skubber den ved at gøre. Du har sagt så mange gange på det sidste, at du ikke får det bedre hen, så derfor kan jeg ikke betale til at trække den. Nej. Lang tid. Nej. Men om du vil vente til i morgen, og så recepterne. du sagde dødfølelse, og hvad er mere end du sagde? Dødshedsfølelse og glædesløshed Glædesløshed. og angst. Ja.
Men jeg kan bare ikke, jeg kan bare se, hvordan jeg bare hele tiden trækker smerte, undgåelse. Det er undgået, altså. Okay, men Hvad sker der der? Seksualitet, og jeg spørger seksualitet, fordi at det er et godt spørgsmål i forhold til, hvis det fungerer, altså hvis det kører alligevel landevejen, så er der egentlig mange andre ting, der også er rimeligt. Men altså det er jo sådan en bedømmelse, som jeg må stå inden for. Der er mange andre ting, vi kan snakke om, men det er sådan hovedpunkter. Så jeg tænker, at nu får du jo snakket om mange ting over det andet. Ja. Hvis jeg opstarter det, så skal det jo følges op. Det kunne godt være den egen læge. En god læge. Han er okay. Ja, hvem er det? Det er en slags Det er en slags. Hvor er det lige her? Ja, i lægehuset der. Ja, okay. Og hvad er det? Hvor gammel er han? Er han stabil læge? Altså, det er ikke en, der bare lige under uddannelse? Nej, han har været der i mange år. Okay. Fordi så kan jeg godt skrive til ham i udstræksbrevet, at Dartes ortodonti og kunne prøve det før, og så skal der nemlig være nogle blodprøver den her vejen. Det skal der være nogle før opstart. Det skal, men de er til kirken. Ja, så jeg skal lige med at se, men ja, det er ret det, det er ukompliceret at starte det, så kan det blive smedet. Hvis du vil udskrives i dag, men det er udskrivet i dag, så er det i dag, eller er det i morgen, så vil vi sove på det. Det er lige med medicin, det kunne være i morgen, det kunne være dit forslag. Jeg synes, det skal være i morgen. Så er det lige det helt klart. Det er lige med medicin, og så lige, fordi nu har jeg sagt mange ting. Det kan være, at der er lige noget, du lige skal have vendt. Er du bare arbejdet i morgen? Nej, ikke jeg. Nej. Men recepten, de ligger på søger. Det kan jeg lave lige nu. Det er ikke. Det var en af gældende. Ja, der er mange ting. Og så opstarter jeg 300 mg gange 2. Og det er opfølgende nej. Ja. Aha. Og så altså en studie, og det fortsætter. Har du aftalt om næste gang? Ja, der har jeg fået en ny tid. Super. Hvem skal så øge det? Eller laver du en optrapning? Altså 300, hvad er det? Er det meget? 900 gange 2, det er meget. Jeg skal ikke have ret meget, fordi jeg er meget sensitiv. Ja, og det er derfor, jeg siger 300 gange 2. Men det kan godt være, at jeg siger 150 gange 2. Jeg skal bare ikke have ret meget af det. Nej, så siger 150 gange 2. Fordi så har vi ikke gjort for mig. Så kan jeg ikke øge det. Ja. Det, du siger, at søvnen er vanskelig. Altså min anbefaling på søvn, det vil være, at du så tager totalt 1, måske endda 2, og det er det som min anbefaling. Det er 1 er nok. Du har prøvet 2 af, altså 30 mg herinde i weekend, og det er sjovt. Ja, men jeg kan godt fortælle dig en ting, at jeg tog 2 i går aftes, og der gik jeg var depressiv, fordi jeg reagerer også sådan, at jeg bliver depressiv. Jeg havde selvmordstanker i går aftes. Så det er balancen. Ja, altså, og der tror jeg simpelthen, det skubber til et eller andet ved mig, når jeg får 30 mg, fordi jeg går og er så mærkelig op i mit hoved dagen efter. Og så havde ja. Det er balancen. Men så siger det, så er det 15 mg. Ja, jeg tog 15 mg og sådan en sovepille i går. Ja. Det hjalp hvad. Det der følte jeg havde rimelig godt. Jeg tror lige, at det ikke er en 150 mg. Det er lige helt sikkert. Eller hverken kaldt en autorin, når det er den. Men det er den, jeg har prøvet engang. Autorin. Men når du nu har social anarki, så kan du jo prøve det lidt frem for mig, du skal have, ikke? Jo. Godt, så det er vel på. Ja, det kan jeg. Er du tilknyttet til stadspsykiatrien, og det er du, når du går til psykolog, ikke? Ja. Helt afsnit. Mm. Ja.
Jeg tror, det vil hjælpe dig i løbet af dagen. Ja. At du bruger 150 mg morgen og 150 mg aften og så skal du sige, at der er mange psykiater, der siger, at du går på 600 mg gange 2 for at det hjælper. Men det har du en anden mening om, og det tror jeg på. Det er ikke den første til det. Altså, Okay. det er forskelligt fra den ene til den anden, og det er sådan for dig. Så sådan der. Ja. Altså, det er ikke... Jamen, altså, jeg tør bare ikke at prøve noget for mig. Jeg ved, hvordan jeg er lige præcis. Ja. Det er lige godt. Så vil du blive til i morgen, okay? Jo, det gør jeg så bare lige. Det tror jeg bare. Ja. Det er en god behandling. Ja. Den må du på. Og der skulle jeg så holde styr på tingene i, eller bruge til sådan dagligt. Det må du selv om. Men du kan jo bruge den i forbindelse med egen læge, skal følge op på det. Det vil da være godt. Nå, okay. Jeg kan sige, at der er andre, der har brugt fra. Mhm. Okay. Men det kan jo godt være for dig, at du er ikke sådan på den måde. Det er på nogle andre måder. Der er i hvert fald mulighed at lave nogle daglige optegnelser. Okay. Godt. Og du kommer derover, at jeg skal komme til Du må da egentlig godt komme herover med familie. Jeg knupper lige det her med. Ja, Det er lidt interessant. Ja. Jo, og... Ja. Men altså, ikke for at sige noget, jeg skal bare lige vide, kan det øge glæden? Tror du, det kan give mig noget mere glæde? Det er ikke sådan direkte, men det kan det alligevel, fordi at stabilitet jo kan betyde, at det bliver nemmere at være dig. Altså. Så det er jo ikke, altså, der er nogen, der tager de her lykkepiller, og så bliver de faktisk gladere. Ja. Det er ikke tilfældet for dig. Du kan forhåbentlig opleve, at stabiliteten bliver bedre, og så bliver du gladere lige så stille, fordi så bliver der lidt ro på. Så det er lidt en bagvendt. Ja, det var det. Der var 2 kaffe.